Velkommen til jer alle, hver og en, til de 4 årstiders festival. Hvor er det dejligt, at vinterferierne også er kommet med. Ja, det må du nok sige. Se! Serena. Hvad er det for et vildt hår? Hun har taget det blå tryllestøv. Uden det kan vi ikke flyve. Vi er nødt til at få det tilbage. Pirater. Måske er det søde pirater. Sikkert. En skål for kaptajnen! Hej! Nu forstår jeg frisyren. Det her støv tilhører drømmehaven. Hvad har hun gjort? Byttet rundt på vores talenter. Du er potter, Patterby. Sæt de dimser tilbage med det samme. Okay. Husk nu, højre arm, venstre fod. Javel. Pas på! Fyr! Harline, svampukler! Lige plet! Tryllestøvets kræfter er vores! Nu skal vi flyve! Jeg tror ikke mit eget øje! Klokkeblomst og piratfen. Den knækkede. Jeg er åbenbart dyrefen nu. Kommer snart.